Nu skal han drikkedunk. Og har vi pause igen. Løbet 1,47 og cirka 12,4 kilometer. Start grupp 2. Ja. Det är bra sprunget. Tack. 3 timmar. 15 Så er det blevet rigtig regnvejr. Og skal fremover så igennem den dal eller den kløft, der er længere fremme. Man kan se de orange sække derude fremme. Og havde vi lige gået og brystet os af, at det var godt vejr, og det hele var tørt. Men så gik den ikke mere. Nej, men det er bare det bliver alt for. Ja. Men det er okay. Ja, nu begynder jeg lige noget. Ja. Det var lidt bedre. Det var lidt bedre, Stig. Ja. Så nærmer vi os næste checkpoint. Og det har været en fandens hård omgang, må vi nok sige. Ja, er vi ikke blevet forkælet med gode spor eller et nemt terræn. Men det satser vi på at ændre sig nu. De gamle bener, de kan også godt mærke det. Vi hedder 11:08 timer og følge mit ur 61 kilometer. Så det er fint nok, og temperaturen den er faldet betragteligt. Så nu er det faktisk lidt koldt. Og vi har fået våde sokker indtil flere gange. Den holdt ikke rigtig med de tørre sokker. Her har vi check-in punktet. Jeg tror du får en lille krammer nu, Kira, kan jeg godt afsløre. Ja. Hej. Det er lækkert. Så har vi rundet de 82 kilometer, og vi nærmer os dagens anden maraton. Også noget over 7 timer, så det er ikke ligefrem vindertid, vi er i gang med. 15 timer og 17 minutter i alt. Og den hiver det lidt. Til gengæld så er der bare ekstremt flot. Og det er der med til at hive humøret lidt op stadigvæk. Glem lige at sige, at tisset det flyder rigeligt i mængder og har en flot lys farve. Så er nogen, der skulle være interesseret i at få det at vide. Så er det sidste efter en fuldstændig sindssyg spurt. Ja. Oj.